Hej og velkommen til min nye AV setup, der kører med hele 6 frames i sekundet, indtil jeg får en hurtigere maskine. Jeg synes, jeg vil fortælle lidt, hvordan man optimerer 3D-print. Der er sådan en Facebook-gruppe, der hedder DK Makers mod Corona, hvor de elsker at printe sådan nogle face shields. Ja, jeg ved ikke, hvad man kalder det på dansk. Men altså sådan et skjold, man kan have foran sig med en transparent på, som beskytter mod, at nogen hoster ind i hovedet. Jeg har ikke selv printet det store, men jeg har vist lidt, hvordan man optimerer på det. Så det, jeg har taget udgangspunkt i, det er CNC Kitchen. Han har lavet sådan en video. Den synes jeg, du skal gå ind og se. Jeg linker til den på min video her. Og hvad mere vigtigt er, at man også skal huske at læse den her hjemmeside, hvor han har skrevet mere om det. Han skrev en hel masse. Det kan man læse igennem. Der er nogle interessante ting, som er anderledes foran til den danske udgave, det er nemlig, at der er sådan en hat på her, som han optimerer mere på. Det behøver man ikke at gøre. Men det vigtige er, at man kan downloade hans kode her, og vi kan få den til forskellige typer materiale og forskellige printer. Så lad os prøve at downloade den her. Ja, nå nej, vi skal ikke have. Det her, det er pre-slice G-kode. Det behøves vi. Vi skal jo redigere videre på den, så vi skal have, hvor at vi får hele konfigurationen med. Sådan der. Så har vi downloadet den. Det fylder ikke så meget her. Så den er her. Så lad os prøve at åbne Prusa Slicer op med den og se, hvordan den ser ud. Så vi altså tager udgangspunkt i hans arbejde. Så i hans udgave, der havde den altså sådan en speciel hat, hvor han propper nogle andre modifikationer på. Vi kan jo lige starte med at slette det. Så har han de to prints, dem sletter vi også. Og så smider vi den danske udgave over. Så vi har den her i forskellige versioner her. Her har vi en, men der er allerede nogen, der har været så flinke at få den til at passe på en 3 på en printplade. Så vi har 3 på en printplade her. Men nu har vi altså allerede alle de samme indstillinger, som så ham her CNC Kitchen havde. Så hvis vi sætter den til at slice den, så kan vi se, hvordan det går bare med hans indstillinger. For at se, hvad tid vi får. Det vil måske være smart at have noget at sammenligne med her, men lad os se, vi skal lige scrolle ned her. Så vi er på 2,5 timer. Men der er nogle ting, vi kan optimere på. Forskellige ting. Den her rykker ikke særlig meget, men altså, man kan sætte laghøjden helt op til 0,32 mm. Så er der nogle andre steder, hvor man kan slikke lidt på det. Sæt hvor mange lag der skal være i bund og højde, og mange perimeter, altså mange vægge der skal være. Den kan man sætte ned på 2. Vi kan prøve at tage det lige så stille her. Så det her forventer jeg. Vi er på 2,5 timer, men jeg forventer ikke, at vi får så meget ud af det her. Lad os prøve at se, hvad den skriver. Jeg skulle måske lige justere vinduet, så man rent faktisk kan se, hvad den skriver. Sådan der. Sådan der. Så det sparer vi 9 minutter på, så det rykker jo ikke noget særligt. Så lad os prøve at kigge noget mere på, hvad man kan gøre ved det. Nu har jeg jo set, hvordan printet bliver udført. Så der er nogle forskellige ting. For eksempel first layer speed her. Altså den bruger rigtig meget tid på at lave det første lag. Så hvis nu vi siger, at du må køre med 70% af normal hastigheden, så lad os. Så du går, vi kører lidt langsommere i første lag, men altså ikke fuldstændig vanvittigt langsomt. Og så ser vi, hvad hastighedsoptimering det giver bare på det første lag. Så fik vi rykket ned på 1 time og 57 minutter. Så lad os prøve at kigge lidt videre med det. Der er for eksempel den her, der hedder Gap Fill. Den kan man prøve op på 100, så bruger den, laver den det lige så hurtigt som alle de andre ting. Det kan vi prøve at se, hvad vi så får. Lad os se. Så er vi på 1 time og 52 minutter. Jeg undrer mig faktisk lidt. Jeg kan ikke huske alle de ting, jeg har været rundt og pille i. Nå jo, der er en meget vigtig en.
Nu kan jeg godt huske det. Det er filament settings her, hvor at vi kan gå ind og sætte max. Hvor meget filament må den max pumpe ud? Det kan man sætte op til 12, fordi 12 er det maksimale, det her varmeelement kan varme op. Så vi sætter den på 12, så er vi på det maksimale, den kan klare. Så er vi nede på en time og 40 minutter. Og det er sådan set dertil, jeg nåede med et design, der var godkendt. Der er to ting mere, man kan gøre. Fordi at hvis vi går tilbage og kigger på... Lad os lige zoome ind i noget her. Vi skal lige først se. Hvis vi scroller ned her og zoomer ned ind her. Joink, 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 joink. Så hvis vi ser den hvide streg her, det er det, der hedder gap fill. Hvis man ser, så var der egentlig ikke rigtig plads til tre væg her, men ved at så den splatter noget ind i alligevel. Men det kan vi, i stedet for at bruge tid på det, så kan vi gå ind og sige, at det skal den ikke. Så gap fill, det slår man fra ved at sætte hastigheden til 0. Sådan er det. Men så holder den jo ikke så godt, hvis vi bare gør det. Så vi skal også gå ind og sige, så skal du splatte mere ud for at nå derhen. Så vi sætter den til at køre 20% mere i for at udfylde det her hul her. Sådan der. Så kan vi altså se, at der er en smule hul i, men nu bliver det her ikke så godt repræsenteret længere, fordi nu splatter den altså en masse mere materiale ind. Og vi kan så se, at vi er kommet ned på en time og 19 minutter, så det er jo noget, der rykker. Så er der en anden ting, man også kan overveje, som heller ikke er godkendt. Det er, at den her hat her, den er tre lag tyk, men altså to, det er rigeligt. Så det man kan gøre, det er, at man kan gå ind, og så saver vi den over, og så siger vi, at vi nupper lige det første lag af. Sådan der. Så siger vi, at vi beholder den øvre del, men vi skærer lige det første lag af her, og så prøver vi at slice den igen. Og så kan vi se, at vi er nede på en time og 13 minutter. Rykker ikke så meget det sidste her, men... det er jo noget. Og ja, så er der jo noget andet med, at man kan få indsat noget G-kode til, at den hele tiden skovler dem ud. Det kan man jo se ind i gruppen om, hvordan man gør osv. Men de to sidste ting var altså ikke godkendt af styregruppen, men det var for at vise, hvordan man optimerer på sådan en 3D-print her. Så det er godt. Husk at se links i beskrivelsen osv.